To spørgsmål og en bemærkning. Når de statslige arealer ikke indgår, er det så økonomisk begrundet, eller er det begrundet i de naturforhold, som er der, hvor staten har arealerne? Det næste, det er spørgsmålet om, hvordan man, hvor meget sand skal der skaffes, hvis I vil lave 20 meter i 2 meters højde? Jeg ved godt, at vi er ude i de store nummers parade nu, men det må give en fornemmelse af, at det er ufattelig meget, der skal laves. Og de der zoominger, vil de påvirke havstrømmene på nogen måde? Og så skal jeg som repræsentant for 5% af den mandlige befolkning sige, kunne I ikke lade være med at bruge rød og grøn som diskriminationsfarver? Fordi det er lige præcis vi, der er farveblinde, der ikke kan tage. Gul og blå vil være rigtig flot. Hvis jeg lige skal svare på det her med de statslige arealer, så jeg ved ikke om dig, Christian, der vil forklare med mængden af sand. De statslige arealer, som ikke er med, altså det er sådan, at det der, hvor vi foreslår, der skal strandfodres, det er på de bebyggede arealer, der hvor der er et konkret behov. Og tag nogle af de store naturområder, nu står jeg lige og kigger op på Tisvilde Hegn, for eksempel. Der er jo ikke, der er vel, man mener, det er statens synspunkt, der er natur, og hvorfor beskytte natur mod natur? Når kysten går den 50 meter ind i landet, jamen, så gør den det, og det er ikke noget problem. Det er det, der er statens synspunkt. Har staten så nogle arealer, mindre lommer, det har de også rundt omkring på nogle af de her delstrækninger, så er vores vurdering også, at staten er forpligtet til at betale der, fordi det kan man ikke lige kan tage 200 meter ud af en tand ud af tandrækken. Christian, vil du sige lidt om mængderne? 800.000 kubikmeter per 5 år. Så det er selvfølgelig store mængder, men det er også mange år, man har lavet stå til, og det er mange års erosion, man skal kompensere for. Så er der en høj strand allerede, og så er det ret ubetydelige mængder.